Hej til min ven. Er kemien lidt svær? Så tænker jeg, at vi kigger på det samme. Bare roligt, du skal nok klare det fint. Hvis du bare styrer på basis, så er jeg sikker på, at du klarer det godt. Jeg stoler fuldt på dig, min ven. Jeg ved, du sagtens skal klare det. Du skal bare altid prøve. Og så bare blive ved med at prøve. Og stole på dig selv. Og turde prøve det. Bare lov mig, at du stoler på dig selv. Som jeg stoler på dig. Vi kan jo prøve noget meget simpelt, ikke også? Vi kan prøve at tælle i organisk kemi. Bare tælle helt simpelt, som vi lavede for noget tid siden. Hvor man tæller fra, hvor mange carbon der er. Så et carbon med en enkelt binding er metan. 2 carbon med enkelt binding er etan. 3 carbon med enkelt bindinger er propan. 4 carbon med enkelt bindinger er butan. Så du kan sagtens, ikke også, ven? Prøv videre med mig. 5 carbon med enkelt bindinger er pentan. 6 carbon med enkelt bindinger er hexan. 7 carbon med enkelt bindinger, det er heptan. 8 carbon med enkelt bindinger. Ja, det er nemlig rigtigt, min ven. Det er oktan. 8. 9 carbon med enkelt bindinger er nonan. Og 10 carbon med enkelt bindinger, det er dekan. Prøv at øve lidt selv, ikke også, ven? Jeg ordner lige nogle glas imens. Det er så skide godt ud, ven. Jeg er sikker på, at det bliver rigtig godt der. Jeg stiller lige min kølbe ned. Jeg tænker, at det bliver rigtig, rigtig godt. Du skal slet ikke være bekymret. Jeg er med dig hele vejen. Jeg stoler på dig, og du kan sagtens klare det her. Du skal bare altid styre på din basiskemi. Hvordan atomet er. Hvordan elektronegativitet virker. Det periodiske system. Og vide, at det er elektroner, der guider det hele. Hvis du ved det, og ved det hele går mod stabilitet, så er vi der. Og jeg har din ryg hele vejen. Men du behøver ikke, at jeg er der for dig, for du kan sagtens. Men ved jeg er der, hvis du har brug for det. Okay, jeg prøver lige at gå hen og hjælpe den anden nu, ven. Bare fortsæt det, du er gang i. Du gør det skide godt.